Jeg var ret overbevist om, at det her det ville blive godt, men det har været bedre, end jeg egentlig havde regnet med, fordi den der kombination af, at det var skideskæg, skidesvært, at vi fik noget at grine af sammen, og også faktisk blev rigtig dybt. Det har jeg faktisk ikke oplevet tidligere. Jeg har oplevet mange af de her sådan klassiske ting, hvor man sådan udfordrer hinanden og tør nogle ting osv., men det her med, at man faktisk kunne lege, have det sjovt sammen, og samtidig også finde en enorm dybde i at udvikle sig selv og hinanden, det var meget, meget, meget velorkestreret og virkelig anbefalelsesværdigt. The more open you are, the more your teammates will listen and respect you. Især det moment, hvor vi ligesom er sammen om at fortælle hinanden, hvordan vi agerer og har brug for feedback under pres, var meget, meget givende. When I'm under pressure, I often become quiet. Og for mig var det sådan et gyldent øjeblik, jeg håber, vi kan tage med videre, fordi det er der, den her sårbarhed giver os evnen til at være mega stærke sammen. 3, 2, 1, go! Så en enorm stærk sammenhængskraft mellem oplevelsen i dag og den hverdag, den kultur, vi er i gang med at bygge op.